Så har vi fået Sandra Tønnesen og Carsten på banen. Værsgo ud. Efter Sandra er det klassens sidste rytter, Felicia Majdel Nielsen på Freja Lovi. Foregående rytter, Kira Krogsgaard, slutter med i alt 15 fejl, hvor 3 af fejlene var for overskridelse af fejlfri tid, og de red i tiden 91,76. Hvad er det, hun laver?